Vores samfund drøner derudad. Og på få årtier har vi vendet os til at bruge plastik på en måde, der både bruger dyrebare ressourcer i rasende fart, og som sviner vores natur og vores atmosfære til. Det er tydeligt, at noget skal gøres. Men hvem er det lige, der skal gøre noget? Når det kommer til plastikforurening, er der mange, der tænker, vi skal jo bare rydde det op. Det tænkte hollandske Bojan Slat også. Og i en alder af 19 år startede han projektet The Ocean Cleanup. It is our mission at The Ocean Cleanup to clean it all up. Sammen med en hær af ingeniører vil han installere kilometer lange fangarme ude i Stillehavet og fiske plastikken op, når den flyder forbi. Et mega ambitiøst, mega kompliceret og måske også mega urealistisk projekt, mener mange kritikere. De siger, at man slet ikke kan fange al den plastik, at det meste plastik alligevel synker til bunds, og at maskinerne vil blive smadret, når stillehavsstormene raser. Og det er faktisk helt misforstået at bruge alt krudtet på at rydde op, siger Catherine Richardson, som forsker i bæredygtighed og i bevarelse af ressourcer. Plast udgør en særlig udfordring for vores samfund, fordi vi udviklede det netop med henblik på at kunne smide det væk. Det var sådan set det, der var det godt med plastik. Og nu opdager vi, at hele præmissen, som plastik er blevet solgt på og brugt på, er egentlig forkert, fordi den belaster vores miljø så meget. Så det er altså ikke bare forureningen, men hele vores måde at bruge plastik på, der er problemet. For vores plastikforbrug er blevet en totalt integreret del af vores samfund, hvor nogle systemer, som for eksempel drikkevand, er bygget på brug af plast. Og i grove træk ser vores forbrug i dag nogenlunde sådan her ud. Vi pumper noget olie op af jorden, laver et plastikprodukt, som bliver brugt i alt mellem 10 sekunder og 20 år, og så ryger det ud igen. Vi brænder det meste af, hvilket udleder CO2 og gør klimaforandringerne værre. Og på verdensplan er det stadig kun en mindre del af plastikken, som genanvendes. En stor del af verdens plastik ryger på en losseplads, og så er der en del, der havner i naturen og havet. Og faktisk udleder vi hvert eneste minut en lastbil fuld plastik til havet. Men vi bruger mere og mere plastik, så i 2025 vil vi udlede dobbelt så meget. Og hvis alt bare fortsætter som i dag, så vil vi i 2050 udlede 4 lastbilfulde plastik hvert minut. Og forskerne har beregnet, at der til den tid vil være mere plastik i havet, end der er fisk. Så det er altså systemet, der skal ændres. Og systemet handler om økonomi. Hele vores økonomiske system er bygget op til at bekymre os om, hvad der sker, for når vi laver noget, indtil vi smider den ud. Og i virkeligheden burde vi sørge for, at der er noget økonomiske incentives for at også genbruge det. Sørge for, at den går hele vejen. Det er ikke bare havne i naturen. Det betyder, at vi skal gøre op med vores gamle brug- og smid-væk-system, hvor alt i det store hele bare bliver brændt af eller ryger på en losseplads. Det nye mantra hedder cirkulær økonomi, hvor alt er en ressource, som kan bruges igen. Men hvordan kommer det til at ske? Og er det forbrugerne, politikerne eller virksomhederne, der har det største ansvar? Det har vi spurgt nogle frysende danskere om. Altså forbrugerne, de skal jo tage initiativ til, hvad det er, de går og køber. Det skal jeg jo selv være bedre til. At sortere sit affald og smide sit affald rigtigt ud, og så for ikke bare at smide det i naturen, så kommer vi et rigtig, rigtig langt stykke vej. Det er jo i selve forbrugeren, der køber det, og derfor er det, at industrien laver det. Så hvis vi lader være med at købe det, så lavede de jo heller ikke det. Så producerede de ikke. Så brugte de det ikke. Når forbrugeren gerne vil gøre en forskel, så kan han bruge de tre R'er. Altså først og fremmest forbruge mindre plastik, bruge plastikken mange gange, før den smides ud, og aflevere plastikken til genanvendelse. Men det kræver jo, at politikerne har sat en skraldespand op, at de gør det nemt at genanvende,
og måske at de gør det dyrt eller forbudt at bruge nogle typer plastik. Og så skal virksomhederne jo også sælge noget andet end engangsplastik, og det gør de for det meste kun, hvis der er en forretning i det. Så lad os lige kigge på de andre spillere i regnestykket, politikerne og virksomhederne. Vi vil nok mene, at dem, der har det største ansvar, er også dem, der har, altså, er blevet givet det største ansvar. Ikke? Altså, at det er politikerne, der på en eller anden måde har det største ansvar i de her spørgsmål. Jo mindre man har lov til at, putte de ting, vi forbruger, jo større chance er der for, at der ikke kommer så meget ud. Og lovgiverne gør faktisk noget. For eksempel har EU lige vedtaget en lov mod engangsplastikposer. Og det er en mærkesag for Margrethe Auken, som sidder i Europaparlamentet. Det her det drejer sig om de her lette plastikposer, som flyver omkring. Et af de tal, vi har arbejdet med, er, at 100 milliarder om året bliver brugt i EU. Jeg tror faktisk, det er højere, det tal. Og af dem ryger 8 milliarder lige ud i naturen som henkastet affald. Og det er fint med cirkulær økonomi og alt det. Det skal vi også gøre meget mere ud af. Men sådan noget som plastik skal først og fremmest begrænses. Og det virker at lave afgifter og lovgivning. Da Danmark i 1993 lagde afgifter på plastikbæreposer, faldt forbruget fra 140 bæreposer om året per dansker til ca. 85 per dansker. Altså næsten en halvering. Og mange steder, for eksempel i den amerikanske stat Hawaii, er engangsplastikposer simpelthen forbudt. Så nu skal varerne fragtes hjem i indkøbsnet, papirsposer eller papkasser. Så lovgiverne har masser af knapper at dreje på. Men hvem kan ellers gøre noget? Jeg tror, at mest det er dem, der producerer det, tror jeg også. De kunne lave dem bæredygtige, ud af noget bæredygtigt materiale, der kunne genbruges, eller som ikke var dårligt for miljøet. Måske noget bionedbrud. Jeg er ved at blive afmægtig over alle dem, der fabrikerer alt det møg, for at sige det rent ud, alt det ekstra plastik. Plastikproducenterne ser anderledes på det. Plast er et fantastisk materiale. Det skal bruges der, hvor det giver rigtig god mening. Og der er ikke nogen af vores virksomheder, der har produceret det for, at det skal ende op i naturen. Det er noget forbandet svineri, og det skal vi undgå. Løsningen er, mener plastikindustrien, at vi som forbrugere og som samfund skal blive bedre til at genanvende det. Der har vi som industri også en opgave i at kunne sikre, at produktdesign er med til at tænke cirkulær økonomi. At vi får det lavet af så få plasttyper som muligt. At det er let at adskille, når det er sådan, at vi har fået produkterne på markedet, at det er let at samle ind igen. Både forbrugere, politikere og virksomheder kan altså gøre noget. Jeg bliver jo nødt til at sætte dem alle sammen på. Men hvem er vigtigst? Det er virksomhederne, siger Catherine Richardson. De skal bare skubbes lidt af forbrugerne og politikerne. Virksomheder er den lokomotiv, der kan bringe vores samfund til en bæredygtig udvikling. Men virksomheder, de kommer ikke til at ændre vores plastforbrug, medmindre de kan se, at forbrugeren ønsker det ændret, og politikere har sagt, at de ønsker altså forhold omkring plastproduktion og plastforbrug ændret.